Jeg skal købe den der pilfering. Jeg har den, jeg linkede. Ja. Jeg kan få til 3 device. Er det sådan en standardpris, du har på alting, eller? Ja, det skulle man så. Ja, en 3 til hver sted. Normalt vil den koste 100, men han giver bare god ven af rabat. Ja. Gør den det... Ved den der, er den meget bedre, eller hvad? Ja, for der er deflection rating på. Hvad det? Hvad det gjorde? Det gør sådan, at der er en sandsynlighed for den anden del af den damage, du tager. Hvis ikke evasion rating gør sådan, at du ikke bliver ramt af det, så er der en sandsynlighed derefter, der udregner en sandsynlighed for, at den damage, du skulle have taget, den bliver reduced. Hvis du skader 100, så skader, og så du har 40% deflection rating, så skader de kun 60 i stedet for. Det er sådan en slags damage reduction. Den eneste form for damage reduction, man kan få, når man spiller evasion. Ja, okay. Ja. Uundværligt, fortsat. Ja. Meget. Nå, så må jeg lige prøve den nu. Altså, hvis så det sådan en tøjbutik, jeg drev. Så skal vi prøve tingene først. Men er det ikke, plejer det ikke at være sådan, at man afprøver det? Hvorfor sat? Jo, Det er slidt, det her. Hvor lang tid returret har man, når man hælder hos dig, Nian? Ja. Jeg har den kun i en størrelse large, så jeg håber, du kan passe den. Okay, så. Og køb som beset. Ja, de der revner i bunden, de følger altså med. Ja. Jeg skal have den kode på. Der har også nogle virkelig lækre hjelme til salg. Ja. Nu vil han bare sælge ud. Jamen, så venter jeg lige. Hvad har du af hjelm? Jeg har sådan, jeg har den her. Lige nu. Jeg har sådan en der, jeg har sådan en der. Jeg ved ikke, hvad du er til. Skal vi se. Jeg ved ikke, om jeg har nogen hybrid.